Vi skal fortælle om reglerne for ej og estar. Og ja, det her det er så ej. Og når grundledet det er i ubestemt form, så bruges ej, og ej det bøjes ikke på spansk. For eksempel så kan det være på dansk, er der et apotek i nærheden, som så på spansk vil hedde hay una farmacia på aquí cerca. Og grunden til, at man så bruger ej, det er fordi, at det er i ubestemt form, altså et apotek, som på spansk hedder una farmacia. Og hver gang man kan sige der er eller er der, så bruger man så også ej. Og det er tit i spørgende sætninger. Så er der estar, og estar det bruges til at udtrykke, hvor nogen eller noget det befinder sig, og hvordan man har det. Og så bruges det også, når det står i bestemt, for eksempel la niña está en el cine, så er det jo så, altså la niña, så er det i bestemt form, fordi der står la. Og det kan så også være, det her er et eksempel, mor er i køkkenet, mamma está en la cocina, som så også beskriver, hvor personen er. Og så er der noget mere med estar, og estar det bruges også ved kropspositioner. Det kan være, de sidder ned på dansk, og på spansk vil det hedde están sentados. Og et andet eksempel, han ligger på sengen på dansk, og på spansk vil det hedde está tumbado en la cama. Og så bruges det også sammen, når man har lang tillægsform til at angive noget, man er i gang med. Og det kan være, at på dansk hedder det, jeg sidder, står og snakker med Peppe, som på spansk vil hedde estoy hablando con Peppe. Og det var sådan det.